Okay, så Atletico Madrid har nu startet en beef med FC Barcelona og Fabrizio Romano. For efter utallige rygter de seneste år om, at Alvarez skulle være på vej til FC Barcelona, så har de nu fået nok efter de seneste rygter fra Fabrizio Romano om, at Alvarez skulle have bedt Atletico Madrid om at måtte forlade klubben oven på et 100 millioner euro bud fra Barcelona. Så Atletico Madrid har nu taget Fabrizio Romanos måde at lave grafikker på og brugt det til at opdigte deres egne rygter med Barcelona-spillere. Hvor de altså har taget 3 Barcelona-stjerner og givet dem Atletico Madrids trøje på. Først med Lamine Yamal, hvor de skriver, at det kun tog dem 5 minutter at lave et falsk opslag. Så et med Pedri, hvor de skriver, at vi lever i en tid, hvor virkeligheden kan blive ændret. Og så et med Rafinha, hvor de sender en lille stikpille og skriver, at man ikke skal stole på alt, hvad man ser, særligt hvis der er noget med Barcelona at gøre. Men det er slet ikke alt, for på klubbens spanske profil har de virkelig hygget sig. Til deres opslag med Yamal skriver de nemlig Fabrizio Romanos 3 kendte ord, Here we go, og skriver, at de har tilbudt 4 billetter til Bad Bunny's koncert, 1 års abonnement til ABC og en pose solsikkefrø. Men Atletico Madrid stopper altså heller ikke her. For de har nemlig også lavet et par opslag, hvor de går ud og afviser diverse rygter og kommer med beskyldninger mod FC Barcelona. Men hvad tænker I om hele den her situation? Prøv at skrive det ud i kommentarfeltet, og så selvfølgelig husk at følge mig her på TikTok, hvis I godt vil have opdateret med flere fodboldnyheder.